til Faderen, til Sønnen, til Helligåndens navn, kære brødre og søstre i Kristus. Vi har hørt beretningen om den gældbundne tjener hos Matthæus, og meningen i den står jo klart, det burde være, og turde være lige ud af landevejen. Det er let at forstå. Den eftergivelse af vores skyld, den tilgivelse, som Gud i sin barmhjertighed skænker os for vores synder, den samme tilgivelse, den samme eftergivelse, den samme barmhjertighed er vi skyldige at øve mod vores medmennesker. Lignelsen om den gældbundne tjener, som vi netop har hørt, den lader sig med rigtig god mening læse som Kristi sådan udfoldede forklaring af det vers i Fader vor, hvor det hedder, forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Forlad os vores skyld, som også vi. De ord, de giver os jo anledning til alvorlig eftertanke. For de gør det smerteligt klar, ordene, at Guds tilgivelse af mine synder, af vores synder, ja, den er uløseligt knyttet til, at jeg selv, at vi selv viser overbærenhed, at vi selv tilgiver, som også vi forlader vores skyldnere. Gud viser os barmhjertighed, for at vi selv skal kunne vise barmhjertighed. Guds barmhjertighed og vores barmhjertighed hænger altså sammen. De er ligesom forbundne kar. Men hvad betyder det så? Ja, det betyder i hvert fald ikke, at der skulle være tale om sådan en byttehandel med Gud. For vi har ikke noget at bytte med. Vi har ikke noget at tilbyde som betaling for Guds nåde og barmhjertighed. Og lige så længe som vi forestiller os, at vi kan handle med Gud, så kan vi slet ikke komme Gud nær. For den slags forestillinger, de udgør en uigennemtrængelig mur, en Berlinmur, et jerntæppe mellem Gud og mig. Gud, det er ham, som har krav at gøre gældende. Og vi, ja, vi er dem, som har bragt os i bundløs gæld til Gud. Derfor er der en og kun en måde, på hvilken vi kan nærme os Gud. Det er det, vi har hørt i dag. Der kastede tjeneren sig ned for ham, bønfaldt ham og sagde, "Hav tålmodighed med mig, så vil jeg betale dig det alt sammen." Og da, hedder det, da ynkedes den tjeners herre inderligt over ham og lod ham gå og efterlod ham gælden. Men hvad så mere? Hvad så videre? For vi hører jo med forfærdelse, hvordan det udvikler sig med den tjener, der fik eftergivet sin gæld. Vi har stadig ikke fået noget svar. Vores spørgsmål, det står endnu skarpere frem. Hvordan kan vi forstå, hvordan skal vi forstå den tætte sammenhæng mellem de to led i Fader vor? Fader vor, mellem forlad os vores skyld og som også vi forlader vores skyld. Og hvordan forstår vi sammenhængen mellem de to? Som sagt, lad os gentage det. Bøndens to led beskriver ikke en handel, ikke et noget for noget princip. De beskriver snarere et forhold imellem årsag og virkning i det åndelige liv. Gud skænker os sin tilgivelse, men kun hvis vi åbner os for tilgivelsen og tager imod den, kun da kan Gud forvandle os. Og Guds forvandlende nåde, den sætter sig dybe spor i vores hjerte og i vores sind. Den frier os fra selviskhed, fra rethaveriskhed, og den lader os ane en svag afglans af Guds overbærenhed og kærlighed inden i os selv. Gud forvandler vores hjerter af sten til hjerter af kød og blod. Men hvordan kan vi så vide, om vi virkelig har taget imod Guds nåde?
Her gælder det om at være vågen. Ikke navlebeskuende, ikke selvoptaget, men vågen. Opmærksom, lydhør. Og mærker vi da kun hårdhed, forurettelse og rethaverisked i vores hjerter, ja, så kunne det være os en advarsel om, at vi ikke har taget imod Guds tilgivelse på den rette måde, at vi ikke har taget imod den i ydmyghed og taknemmelighed, at vi ikke har ladet Guds tilgivelse slå rod i hjertet, men at vi snarere har forsøgt det umulige, at vi har forsøgt at nærme os Gud i stolthed, nødtørftigt garneret med sådan lidt bondearmer og selvmedlidenhed, men ikke med en ægte fortvivlelse over vores egen hårdhed og utilnærmelighed, men med stolthed i hjertet kommer intet menneske Gud nær. Har vi imidlertid nærmet os Gud i ydmyghed? Har vi virkelig åbnet os for hans tilgivelse og kærlighed? Eller har vi i det mindste af al magt bestræbt os på det i inderlig bøn? Ja, så fører det med sig en dybtgående forvandling inden i os. Ikke sådan, at vi med et slag, med et fingerknips, bliver gode og kærlige og barmhjertige og kristelige, men sådan, at en gradvis, måske næsten umærkelig forvandling sættes i gang inden i os. En forvandling, der som sit mål har helliggørelsen, teosis, guddommeliggørelsen, den fulde og hele udfoldelse af den treenige Guds billede i hvert menneske. Lad os skabe mennesket i vores billede, så de ligner os. Hvad betyder alt det her nu for os, sådan, som man siger, i praksis eller i det virkelige liv? Hvad betyder det? Jeg betyder i hvert fald tre ting. For det første, så betyder det, at vi må prøve, vi må forsøge efter bedste evne at se os selv på baggrund af de situationer og personer, som vi hører om i evangeliet. Når jeg kaster mig ned for Herren, gør jeg det da på skrømt? Eller gør jeg det i ynkelig selvmedlidenhed? Eller gør jeg det i sand ydmyghed, i sorg og fortvivlelse over mine synder? Kan jeg genkende mig selv i ham, der griber sin medtjener i struben og kræver ham til regnskab for hver en øre? Vi skal benytte de evangeliske billeder som baggrund til at fremkalde et sandt og et realistisk billede af mig selv, af os selv. Og det billede, det er ganske sjældent særlig rart at se på, men det er nødvendigt. Og derpå må vi med forfærdelse og gru træde frem for Gud, træde frem for ham med en inderlig bøn, om at han vil forlade os vores skyld, og at han vil forvandle det hæslige billede, vi frembyder, forvandle det til sin egen herlighedsbillede. Og for det andet må vi indse, at den rette bøn til Gud, den kræver øvelse, den kræver beslutsomhed, og den kræver vedholdenhed. Det er et personligt anliggende for hver enkelt. Vi kan ikke afvise, at nogen kan udfolde bønnen sådan i afsondrethed fra verden og fra andre mennesker, men kirken har givet os synlige, faste, genkendelige former for mødet med Gud, og ikke mindst jo kirkens hellige mysterier, sakramenter. Og i dagens sammenhæng, ja, så kan vi særligt tænke på skriftemålet og den sakramentale tilsigelse af syndernes forladelse, som er knyttet til skriftemålet. Det ligger lige for at knytte forståelsen af det hellige skriftemål til billedet af tjeneren, der skylder en umådelig sum, men ingenting har at betale med, og som derfor ikke har anden udvej end at kaste sig ned for sin herre og bede om tilgivelse. For netop sådan er vores forhold til Gud. Og for det tredje, så betyder det, at vi må øve os i at tilgive. Vi må bevidst arbejde, så godt vi formår, arbejde med på Guds ommøblering i vores indre. Og det er slet ikke let.
i det virkelige liv. Ofte så udsættes vi jo for uretfærdigheder. Ofte så begås der overgreb imod os. Ofte så gribes vi af, hvad vi opfatter som retfærdig harme. Ofte oplever vi med andre ord kravet om at tilgive som et krav om, at vi skulle give afkald på vores soleklare ret. Og som et krav om, at vi i tavshed skal tåle alle mulige og umulige fornærmelser. Det er ikke let. Vi skal ikke forvente store og mærkbare fremskridt i en fart. Der er en lang vej, vi har begivet os ud på. Det er en omfattende forvandling, vi er i gang med. Og i vores nuværende tilstand, sådan som det er med os nu, ja, så kan vi knap nok forestille os, hvor stor forvandlingen vil blive, hvis vi holder ved, hvis vi holder ud. Når dagens evangelium taler om, at vi af hjertet skal tilgive vores broder, og når det i bønden hedder, som også vi forlader vores skyldner, så er det altså ikke, lad mig gentage det, der er ikke tale om en byttehandel med Gud, end sige om noget krav, vi kan gøre gældende. Snarere har vi at gøre med en beskrivelse af den forvandling i hjertet og i sind, som Gud udvirker i det menneske, der igen og igen, atter og atter, ydmygt kaster sig ned for ham og bønfalder ham om at vise tålmodighed. Det menneske, som igen og igen på grænsen til fortvivlelse råber til Gud, forlad mig min skyld, så at også jeg kan forlade mine skyldnere. Ham være lov og pris til evig tid. Amen. Amen.